Så kom jeg og badede, blip og bedre. Det trængte jeg også lidt til. Jeg har været alt for meget online. Det der, jeg må lige have et par dage, hvor jeg ikke er så meget online. Hvor jeg kun lige online en halv times tid eller sådan noget. Så jeg skal lige online igen i eftermiddag. Lige flytte mit skib ind fra systemet. Jeg var op til to forrige nætter, og jeg har været så vågen klokken 5:30 og været fuld gang hele dagen, og i dag har jeg slet ikke sovet nat. Så det gider man altså ikke. Så man er regning og alt betalt og sådan noget. Regning og husleje og muligt betalt. Så. Det skal så også betales næste måned. Der skal også være lidt, jeg har ikke rigtig nogen opsparing, så der skal være nogle penge på min shop, og det er også i modsat fald. Så jeg kan ikke rigtig bruge nogle penge de næste 14 dage. Indtil min YouTube-penge måske kommer. Jeg har gemt et par tusind kroner til min varmeregning. Så det skal også være om 14 dage. Så jeg skal ikke købe 500 kroner af muligt mærkeligt. Så det der i online hverken er gennemtid, eller nogen der hedder Plex Max Sælge, hvor det der virtuelle valuta i de der spilsen. Man har købt 1000 Plex og sælge for 5,5 milliarder eller så. Man har købt 500 Plex og sælge for cirka 5,5 millioner stykker eller så. Så jeg skal ikke bruge mine penge på det nu. Jeg vil lige se, om min YouTube-penge overhovedet kommer. Skal der også betales regninger igen 1. november. Så jeg har glemt at lufte ud i morges. Jeg har varme med, jeg kan lige tjekke, men det var lidt for sent, nu har jeg haft det åbent. Jeg tror, jeg fik varme med af. Serveren åbner mig for testtid. Så lige luft op noget mere. Så nu kommer jeg bade i morgen og fredag og weekend. Jeg er nødt til at tage et par dage, hvor jeg ikke er så meget online. Og hvor jeg bare ligger og hygger mig og laver noget andet.